Jo, Ina. Amma na her, der bare her på der, na man na mulu her. Du må det jo jo ikke. Se det. Og bare har der her. Oj. Hvad er det godt, at hun når det? Nå, no, det var det jo ikke. Hun når det, men... Nej, det er sagt, jeg ikke var for dem overhovedet, Pia. Nej, det er det, vi ser. Åh, det var ikke særligt. Åh, hvad kan I gøre? Hey, is that? No, what? Hey, I can't.